Det var en vild idé, da Operation Dagsværk startede i 1985. Elever over hele landet rejste sig fra skolebænken en onsdag i november. De gav en dag af deres uddannelse for at tjene penge. Penge, der blev brugt til at uddanne unge et andet sted i verden. I dag lever engagementet videre. Hvert år på Dagsværkdagen går over 25.000 elever i sving og har gennem årene tjent millioner af kroner til uddannelsesprojekter rundt omkring i verden. I november kan du være med til at samle ind til årets projekt på Dagsværkdagen. På din skole er der en dagsværkgruppe, som sammen arrangerer indsamlingen, hjælper med at finde arbejdsgivere og sørger for, at du ved, hvad du skal gøre, når du har arbejdet på Dagsværkdagen. Dagsværkgruppen består af elever, som har lyst til at gøre en forskel, og der er altid plads til flere hjælpende hænder. Glæd dig! Også i år har du muligheden for at være med til at sikre uddannelse for unge et andet sted i verden.